Nikolas Dyhr, wingback i FC Midtjylland. Hvem er den bedste danske spiller for din årgang? Gustav Isaksen. Hvad er det yndlingshold? Manchester City. Hvem vinder Superligaen i år? Det gør FC Midtjylland. Favorit tv-serie? Det må nok være den, som dræber. Sidste ting, du hørte på Spotify? Hvem er det, der vandt i dag? Hvem er dit idol? Det er Aguero. Hvem vinder Champions League? Det gør Manchester City. Hvad er din livret? Roller i kaj. Hvad vil du være, hvis du ikke var fodboldspiller? Det ved jeg fandme ikke. Hvad er det største øjeblik i din karriere? Vinde DM.